Okay, så lad gå det! Hvem er den, der tramper på min bro? Det er den mellembukke Bruse. Skal jeg spise dig? Nej, vent nu. Den store bukke Bruse er meget større end mig. Spis ham i stedet. Okay, så lad gå det! Hvem er det, der tramper på min bro? Den store bukke Bruse. Skal jeg spise dig? Ja, hvorfor man? Yay! Vi skal se. I bukke. Vi skal bukke. Vi skal bukke. Nej, ikke rigtigt.